Kom så, bliv ved. Du er sej. Sådan, bliv ved. Helt ned. Helt op, kom så. Helt ind til overordnet og vandret. Kom nu. Hvor er det, du går rundt hen? Go! Helt ned, kom så, ja, igen. Prøv at tage windshield-pipes. Ej, jeg skal lige tage den rigtige nu her. Full range, kom nu, det går op. Helt ned, helt op. Siden har jeg blødt, og min mor har grædt mange tår, fordi jeg aldrig ved, hvor grænsen går. Alligevel formår jeg at flytte folkeskolen 5 gange. Jo, der var med Ritalin, selvom alt jeg var lang. Fik altid høre, fordi jeg lov, for de var store, vi var bange. Ingen vidste, hvad der var galt, og mig selv jeg brugte en tur på Nordbang. Begyndte at tænde. Sådan der. Ryggen. Op igen. Og ned igen. Op igen. Helt ned og rør. Så op igen. Helt ned og rør.